Bag ved mig heroppe på højen har vi Troldkirken, som er landets største langdyse. Og en langdyse, det er sådan set en samling af sten. Men den er ret speciel, fordi den har et lille savn omkring sig, som er lidt sjov. Og savnet siger, at troldene over på den anden side af Limfjorden, de var trætte af at høre på kirkeklokkerne her, så de kastede en kæmpe stor sten for at ramme kirkeklokkerne, for at fjerne den der lyd af kirkeklokker, de ikke kunne lide. De kunne så ikke kaste så langt, så den strandede lige heroppe. Der er også et savn, der siger, at der sker mystiske ting på alle tider af døgnet deroppe, og det er som blevet sådan et okkult sted, hvis man kan kalde det det. Men uanset hvad, så er det spændende at se, og den ligger jo fantastisk smukt her på højen her, med udsigt over den smukke danske natur. Og jeg er sikker på, at dine børn vil synes, det var rigtig sjovt at se. Der ligger 47 sten rundt, og den store sten, der ligger oppe på toppen, den skulle altså veje sådan en 6-7-8 ton, så det er altså nogle rimelig store sten, der ligger. En ting, der er fantastisk med at køre med det træk her, og det kan I jo se her, vi fylder jo egentlig ikke særlig meget. Nu ligger vi ude på, eller vi kørt ud på sådan en grusvej her, virkelig ude på landet, og hvor den her Troldkirke ligger. Og se her, vi kan jo sagtens holde ind og se ting undervejs.